Hi everyone, this is Dennis from Denmark. I'm talking to my friend Malene on the phone. Say hi, Malene. Hi. Hi. So we're just going to talk and you're going to have some Danish tutoring. You're just going to have to listen to us and learn Danish because we are great at speaking Danish and we're great at talking on the phone for hours and hours and hours. She drinks and I talk. So right now she's going to go have some Morgan rum. And I'm going to smoke and talk. So, I'm just going to start now, okay? So, så skulle du så bare ind og drikke dig morganski, eller hvad? Nej, prøv lige at stoppe det her, du. Nå. Jeg var ikke... så du undviger, hva'? Du er fucked up, du er. Nej. Der er sgu da ikke nogen, der ser det her andet end nogle små amerikanere og russere. Amerikanere og russere. Du mener ikke, vi bliver det store, ikke? Måske, men ikke fordi du organiserer dig selv en enkelt aften, for fanden, mand. Nå, men det skider jeg på, nu skal vi se. I'm just gonna go get some liquor, okay, because I want drinks. I'm gonna get some rum, so just please hang on. I'm gonna go to the kitchen for 10 seconds. Du kommer lige mod i køkkenet, så henter jeg også noget sprut nu. Yes, okay. Nope. Okay, so I just brought myself some Smirnoff vodka. That was what I had for my Diet Coke, which is going to taste... Are you going to go for arbejde, Morgan? Yeah. No, just stay out, which? No. If my boss sees this, I'm going to get fired, I guess. Okay, so this is going to be really, really great. Men så, hvornår skal vi synge noget sammen? Så ser du lige at få snakket med ham, for så skal jeg lige have ham under behandling med et blowjob eller et eller andet, så du kan få det i studiet i fred. Ja. Det er en hjørne, så skal jeg satanæme nok vise ham, hvordan man spiller den, så at sige. Det spiller den mig til. Hvordan ser din bror ud? Har han ingen hjemmeside? Ej, fy for helvede, der smager det her. Smager mig faktisk. Nej, det er rent Smirnoff vodka, jeg har hældt i cola, og det er bare sådan helt vildt stærkt nu, det er den rigtige Smirnoff, og den er bare, jeg har bare hældt en kvart flaske i. Det er godt. Det er da godt. Nej, jeg blev ikke præsenteret for fru Kaptajn Morgan på skiferien. Hvem er det, fru Kaptajn Morgan? Det er den rundt, der. Jamen, den er sgu god. Jeg ved, hvad for skøv, vi kom jo lige ned i den bar, og så kiggede han og bartenderen lige på mig, og så sagde han, hvad er jeg? Jeg laver noget godt til dig. Så lavede han lige det til mig. Det sagde han godt til os alle sammen, og så lavede han noget forskelligt til os alle sammen, og det var sgu også smag alle sammen, han fandt. Mærkelig mand. Det er sjovt sådan noget. Kan du lige kigge på os, og det passede bare lige. Jamen altså, man kan sige, hvis en bartender, han virkelig er god, så kan han sådan noget. Lavede han en sort svin. Nej. Nej. Så lavede han en comfort med Sprite. Det smager sgu også godt. Jamen så er den comfort, den er rigtig god. Og på den kan prøve to sekunder. Ej, jeg snit. Nej, jeg skulle lige is. Prøv den på to sekunder. I gotta tell you guys, I got a new haircut today. Look at this. I made it myself. I cut my own hair this evening. So right now I just need the back of my head, which is going to be okay in tomorrow morning. I'm sorry, I had to burp. Okay, back to the phone call. Så er Hagen. Jeg er da ikke mærkelig, jeg er bare mig. Sidder med telefonen i den, jeg sidder med telefonen i den ene hånd, og en smøg i den anden, og så har jeg noget Smirnoff i den tredje. Det smøg, der ligger og ryger sig selv her. Så lang tid ligger på røven ned ad trapperne, så er jeg sgu lige glad, du. Åh, har vi det ikke sjovt. Vi har det bare dejligt. Og når jeg så lige sender en sms til Lars, men Lars, prøv at se, hvor meget Malene vi har lavet. Du skal bare gå ind på youtube.com. Nej. Nå, men det duer ikke. Det duer bare ikke. Ja, det duer ikke. Jeg er upopulær i forvejen, du.
Du er da ikke upopulær. Du er bare speciel. Fuldstændig upopulær. Nå. Jeg har ikke store stjerne, det er noget, der kan jeg godt. Den skal heller ikke være stor, så er det ikke sjovt. Den skal være lille og stram. Så. Vi skal være den på noget... Noget, der kommer bag på dig. Ja. Cirka. Jeg kan godt sige det, hvis jeg ikke snart får noget, så bliver sindssygt i mit hoved, det mener jeg. Det er ikke godt, men jeg kan ikke hjælpe dig. Nej, det, har du, nej, du har ikke en særlig stor klit, du er meget lille. Hvad siger du? Ikke noget, du har lyst til at høre igen. Nej, det var det, jeg tænkte, at skulle. Skal vi ikke lave en leg? Leg? Ja. Så vi prøver at lege. Først så synger jeg noget, og så synger du noget. Så synger vi lidt for hinanden. Åh, nej, ikke på åben skærm. Det er heller ikke på åben skærm, det er for mig og for dig. Jeg vil lige høre, hvad du vil fortælle mig. Hvad vil jeg fortælle dig? Der er et eller andet, du skulle fortælle mig. Jo, men havde jo gang i en tysker, men det blev ikke til noget. Det var så godt nok. Hvad? Jeg havde jo gang i, at han var tyskeren. Men det var så godt nok, det ikke blev til noget, fordi det... Han er ikke moden nok til mig, tror jeg. Han er pissehamrende klog på mange punkter, exceptionelt mange punkter. Men det holdt bare ikke, og jeg var, det er den eneste, jeg sådan rigtig nogensinde har været forelsket i, tror jeg. Men okay. Ja, altså man siger, Torben ikke forlod, han var jo også vild med, men jeg var mere forgabt i ham. Altså ham elskede jeg, men jeg nåede aldrig at blive forelsket i ham, det gik så hurtigt. Mm. Hold kæft, jeg blev fuld bare de tre mundfuld, mand. Hvor det lige styrer dig. Jeg har sgu da sådan en bitte pissemavesæk, hvor det hele det bare ser pluff ud blod på mig. Puff. Sorry. Jeg skal ikke sidde og drikke dig fuld her. Jeg fik sådan, at jeg skulle drikke min fætte fuld til en konfirmation i gang. Og det var 4-5 år, der hørte mig. Nej, var du led? Jamen, hvis han ikke vidste, at han ikke kunne tåle det, for han ikke havde prøvet det før, agtigt, for fanden, mand. Ej, mand. Det svarer lidt til, at jeg dyrker sex med en eller anden fyr, der ikke ved, hvor vildt i hovedet det er, han her dyrker sex. De ligger også bare sådan totalt indkrumpet bagefter og siger, hold det op, det var godt nok noget af en tur. Jeg ligger lige og sover lidt, ikke også? Nej, du kan fandme tro nej, enten så er du aktiv, eller så skrider du. Ja, ej, jeg vil sige, de må godt putte, så må de også godt smutte. De skal sætte mig specielt, før de får lov til at blive. Jeg siger, de skal sætte mig specielt, før de får lov til at blive. Jeg har bare et problem med det her. Jeg har det med at få følelserne med. Det er sådan lidt, du ved, ham, han er sød, han har en god pik, så tager vi ham. Men nu skal vi synge, Malene. Du skal også synge noget. Nå. Hvad vil du synge, og hvad skal jeg synge? Hvad skal jeg synge? Sorry, seems to be the hardest word, at den er bedst til lige nu. Men den er ligesom lidt, den kører bare i ring ud på YouTube lige nu med mig, fordi det er det eneste, jeg synger lige for tiden. Jeg starter karaoke, og så synger jeg den 10 gange om dagen. Og jeg synger den 2 gange hver gang, hvilket vil sige, 20 gange om dagen synger jeg, sorry, seems to be the hardest word, så det er sådan lidt. Det der karaoke, som man indstiller, hvad hedder det? Det ved jeg ikke. Er du begyndt på karaoke? Er du begyndt på fru Morgan? Ja. Hvad var det, jeg ville sige? Jeg ved ikke helt. Captain Morgan. Ej, ved du hvad? Hvis jeg havde en mis, så skulle den hedde Lis. Og hvis jeg havde en fis, skulle den hedde Chris. Hvis du havde hvad? Hvis jeg havde en mis, skulle den hedde Lis. Og hvis jeg havde en fis, skulle den hedde Chris. Ja. Hvor ved du egentlig det fra? Har du nogensinde set mellem benene?
Åh, jeg vidste ikke, du kunne sådan noget, du har rømt med. Hvad er forskellen på en misser og en